Hej og velkommen til vår YouTube-kanal. I dag skal vi snakke om noe alle liker, og som alle mener gir en stor forskjell i lyden, nemlig strømkabler. Ja, jeg må jo tulle litt med dere. Men vi skal snakke med Lars Christensen, som nå jobber i Ansys, som tidligere har jobbet i Nordost, og som kan en del om kabler. Og husk, om du liker kabler eller ei, så må du trykke like og abonnere på vår YouTube-kanal. Min historie med kabler går faktisk mange år tilbage. Jeg jobbede i en specialbutik, KT Radio i Aalborg, i Detail. Og der var ingen, der egentlig vidste noget om kabler eller kablers betydning. Og ved et tilfælde for mit vedkommende, fandt jeg ud af, at der var kommet højttalerkabler på markedet, og som gjorde en forskel. Jeg kunne høre en forskel. Med de første kabler, der troede vi jo, at det handlede om tværsnit. Det kunne ikke blive tykt nok. Og det skulle også helst være ultraren, PCOCC-kår, eller hvad det nu hed. Da jeg sluttede min karriere inden for Detail, der blev jeg kontaktet af et amerikansk firma, meget kendt, berømt, der lavede nogle meget flade og meget kostbare kabler, der hedder Nordost. Og der var jeg jo i 20 år som frontfigur, også vice president of R&D. Og vi lærte en hel masse mere om kabler hen ad vejen. Jeg må sige blankt, at i begyndelsen, vi har ingen pejling. Så det var lyttetest på lyttetest, der gjorde, at vi fandt en eller anden kurs, vi kunne vandre af. Og det blev så til stor succes for Nordost, som er en af de mest kendte kabelproducenter i verden, i hvert fald i high-end business. Og i øvrigt også sikkert er en af de største stadigvæk. Og Nordost er vel kanskje også den mest omdiskuterte kabelprodusenten med disse flate kablene? Det var det. Og jeg må sige blankt, at i nogle systemer, der virker Nordost kanonbra. Virkelig. Og i andre systemer var det knap så godt. Dere kom på denne ideen om at lage flate kabler. Hvordan kom det? Det er jo fordi, at en af søstervirksomhederne til Nordost er eksperter i at ekstrudere et fint lag af teflon omkring en leder. Og måske nogle af de dygtigste i verden til det. Nordost gruppen var jo i stand til at lave kabler, der var tyndere end korskabler, tyndere end menneskehår. Og det fortæller jo, at i præcisionsfabrikation, der er nok ikke nogen, der er bedre i verden til det. Men nu er musik jo et helt andet element end et kabel, der skal forbinde hjertet til en pacemaker eller nogle andre ting. Når du kom ind der, var du skeptisk til, at disse tynne kablerne skulle virke? Ja, Nordost-kablerne, da jeg først prøvede, det var Flatline Gold, jeg fik en sample af. Og jeg må sige blankt, at det første lyt på det brød jeg mig overhovedet ikke om. Men Nordost-kablet, da det så var blevet brændt ind, så fandt jeg ud af, at det var i en anden liga end det bestående referencekabel, som var et meget kendt, meget kostbart kabel. At Flatline Gold faldt mere og mere i min smag. Altså, der er nogle kvaliteter her, som mange andre kabler ikke har. Og så kom Ansys-kablene. Så kom Ansys. Som er jo helt forskellige end Nordost-kablene. Jeg havde lovet mig selv efter vi flød Nordost, at jeg skulle aldrig nogensinde have noget med kabler at gøre igen. Hvorfor ikke? Fordi at min knæ blev slidt op, og jeg havde at lave de der, ikke at lave demoer, men det er et tough job, at du er på messe i München 4 dage fra kl. 8 om morgenen til kl. 18, 19, 20 stykker. Så jeg synes, at jeg har taget min bitten, fordi at jeg har jo handlet med kabler i 30-35 år, udover Nordost. Så det var ikke fordi, at man altid havnet i kabeldiskussioner med hi-fi-friker, altså? Nej, altså, kabeldiskussionen er fair. Men der er desværre nogle elementer, som ikke altid er fair, fordi at det er jo let at sidde bag ved skærmen på en afstand af 80 cm, og så give udtryk for, at man ved alt om alt. Det har jeg lidt problemer med en gang imellem, hvor jeg bliver lidt syg indvendigt, hvor jeg siger, jamen har du overhovedet lyttet på de ting, vi går og laver? Og den skeptiske del, det er fuldt forståeligt. Fordi der er kabler, masser af kabler på markedet, der bare ændrer din lyd til noget andet. Er det så bedre eller dårligere? Og det er jeg fuldt enig i.
Jeg må sige blankt, at i begyndelsen, da vi begyndte at lave strømkabler osv., jamen, for at være ærlig, vi havde ingen pejling. Det var ren lyttetest på at sige, hov, det her det virker. Og efterhånden fandt vi ud af, at der var visse elementer, som var vigtige. Og det kunne vi gentage. Og det er jo årsagen til, at også i Ansys ser helt forskelligt ud fra Nordost. Så. Men de dyreste strømkablene deres koster jo... De koster mange penge. Ja, over 300.000. Det gør de. Hvordan i alverden kan de være værd det? Der var en gut, som jeg havde som kunde, der var i Detail, som lånte ikke vores allerdyreste kabel, men vores næstdyreste. Det er jo det, vi også har i systemet i dag. Så kom han tilbage efter nogle dage. Ja, jeg er ked af at skal aflevere det her kabel, Lars, sagde han til mig. Så jeg sagde, hvorfor det? Jamen, det her er jo virkelig pengene værd. Jeg har bare ikke pengene. Men hvis jeg havde pengene, så købte jeg det. Det er jo klart, at selvom noget er kostbart, så skal det også repræsentere god værdi. Det skal være et ærligt produkt. Men hvad er det, som skiller da en strømkabel til 100 kroner og en strømkabel til 300.000? Det vi har fokus på, det er mekanisk stabilitet. I Nordost havde man en utrolig fantastisk geometri, men stort set uden mekanisk stabilitet. Så når man rører ved et af vores strømkabler, der hvor vi starter et X2, så kan man kan simpelthen føle, du kan lige prøve også. Nu står jeg. Prøv lige at mærke, hvor ekstremt mekanisk stabile de er. Det er fordi, at der er jo nogle ting i et kabel, der kan kreere mikrofoni. Og det er induktans. Når du har induktion i et kabel, så virker det også som mikrofon. Og det betyder jo, at når vi spiller vores musik, så vil den kreere et signal. Og det signal, på grund af induktionen, det har jo kun et sted at gå hen. Det er tilbage i vores elektronik, til feedback loop i vores forstærkere. Og det aner jeg ikke, hvad jeg skal gøre med det, så det kører jeg sådan i en dårlig cirkel. Bad loop. Det er jo sådan, at når vi lige fyrer en stortrum af på et stereoanlæg, så siger enheden jo med det samme. Jeg skal have strøm, instant current, nu. Men problemet med at have højttalerkabel eller strømkabel, som har høj induktans, det er, at høj induktans kan ikke lide variationer i strømstyrke. Det forsøger at holde det konstant. Så den der eksplosion, der skal ske, når højttalerne beder om det, det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Men nu må jeg stanse dig. Er det slik at forskel på kabler er målbart? Det siger jo alle i kommentarfeltene at det ikke er. Ja, men der er vi jo så absolut stort set ikke enige med dem. Fordi selv små forskelle i induktans er hørbart. I alle de lyttetest, som vi har foretaget gennem årene, at hver gang vi er i stand til at få induktansen reduceret, det er hørbart. Og det kan vi vise til enhver tid på fabrikken, hvis folk kommer på besøg. Og da er det bedre dynamik, rett og slett? Ja, det der i strømstyrken, at man skal tænke på, at det strøm, der bliver rykket ud af strømstikket på væggen, det følger jo musikken. Det er jo ikke en konstant 15 ampere, der går ind. Nej, det følger musikken op og ned. Men hvad gør denne kabel her? Den her kabel, se, vi har lige et ekstra led siddende her. Så vi blødgør enderne, sådan at det her kabel har ikke kun én længde, den har multimange længder. Og så har vi jo en teknologi, vi kalder for Tesla Coil, som også er baseret på, cancellering. Det her er jo en helt anden måde at se på et kabel på, at vi cancellerer simpelthen en hel del af støjen ved at gøre sådan her. Så har vi step up her, og der har vi så 2 anti-air-systemer siddende ind i hver ende, så det er jo, det her kabel har cirka den samme induktans, men vi har reduceret den støj yderligere. Og så kommer du med det, som gør at kabeldebatten bare går rett i taket, nemlig boks på højttalerkabelen. Da jeg jobbede for Nordost, der synes jeg også, det var voodoo. Og noget af det er nok også stadigvæk voodoo. Men vi har jo teknologi her. Det er jo ikke bare en kondensator, eller modstander, eller hvad man nu kan finde på at hælde i. Vi har jo 2 print liggende i dem, hvor vi både bruger vores Tesla Coil-teknologi aktiv, som vi gør aktiv. Og det vil sige, at vi egentlig forstærker støjen, og derved får en endnu kraftigere cancellering af støj. Og det lyder sådan helt omvendt, men det er jo typisk også, at vi gør tingene
omvendt af stort set, hvad alle andre gør. Men det andet, vi også har, det her dithering-teknologi. Det gør, det er et specielt mønster, man har kreeret. Egentlig er støj, men noget af det støj, der er, det cancellerer man, og andet, det forstærker man. Og det betyder, at når jeg går sådan, så kan man se igennem. Så dithering-teknologien tillader os at se under det normale støjniveau. Men hvad er det, som er inde der? Altså, hvis... Det er Grete Kredse, der sidder herude, der laver de her forskellige pulser osv., og så har vi også coils, altså spoler, der er viklet på en helt speciel måde. Så det er et stykke high-tech, jeg har i hånden. Det er ikke bare en eller anden kondensator. Nogle af vores kabler er dyre, ja. Vores dyreste nuværende strømkabel er jo den tunge ende, som du sagde, det er jo på den anden side af 300.000 kroner for et dumt strømkabel på 3 meter. Men arbejdsmæssigt, og det kan man se, når man kommer på besøg, hvis en person i vores produktion skal lave det, fra alle stumperne til det, så vil det tage vedkommende over 2 dage at skrue det sammen. Og når man så ser den teknologi, vi arbejder med, så begynder man at have lidt respekt for, at noget det godt kan være dyrt. Men dere har jo også da strømbokser. Hvad er det, de gør? Det er jo hjertet i hvert system, og det er det folk tror, fordi nu har købt en pladespiller til 500.000 norske kroner, så er det hjertet. Det er det ikke. Altså hvis fundamentet ikke er i orden, så kommer det aldrig til at virke, selv med nogle af de mest bra pladespillere i verden. Og det er man nødt til at tage meget seriøst. Og jeg mener meget seriøst. Og det er der de fleste. Jeg ser jo stadigvæk anlæg til millioner af euros på en messe som München, hvor strømskinnen står på gulvet. Det er ligesom at hive dit hjerte ud og placere på gulvet og så trampe på det. Altså det er nok det mest ømfindtlige produkt, man overhovedet har i hele sin kæde. Men hvad er forskellen mellem deres strømfordeler og andre strømfordeler, som man har det i er, markedet? at vi tillader overhovedet ikke aluminium nogen steder i vores strømskinner. Hvorfor ikke? Fordi der er 2 ting. For det første lyder aluminium ikke godt. Det har nogle fordele i form af, at det gælder for svingspolerne i en højttaler, at det er effektivt til at komme af med varmen. Men det kræver hysterese, sin egen magnetisk felt. Og det ligger... Der er nogle producenter, der er virkelig stolte af, at nu har de lavet et helt kabinet i aluminium på højttalere, eller lavet et helt kabinet i et stykke aluminium. Hysterese er et onde, som ligger og flyder rundt i systemet og gør, at tingene simpelthen ikke fungerer. Og mange gange, hvis man tager elektronikken, selve elektronikdelen ud af sådan en massiv aluminiumskabinet og bare sætter på en MDF-plade, så lyder det meget, meget bedre. Det har vi prøvet. Så aluminium er forbudt, så vores strømskinner, i de billigere strømskinner, der har vi rustfri stålchassis, som ikke er magnetisk, og som lyder godt. Men er det strømrens i disse, eller er det ikke det? Det er jo veldig... Vi har strømrens, og det er jo det, jeg lige har udtalt, som vi også har i kablerne. Der bruger vi både Tesla og dithering-teknologi i dem. Og de bliver mere og mere avancerede, jo højere vi går op i prisklassen. Så en strømboks for os er ikke bare et stykke aluminium, hvor der kommer nogle kontakter i og så nogle kabler i. Og hvis man læser lidt tester om de kunder, der har det, så ser man det store smil mange gange, når man læser rapporter rundt omkring i verden. Og det er jo dejligt, når nogen kan lide det, vi går og laver.